Jeg vil ønske, at jeg kunne gå på et normalt gymnasie, men det kan jeg ikke, og derfor går jeg på en STU. STU står for Særligt Tilrettelagt Ungdomsuddannelse. Hvad er forskellen egentlig på en STU og et normalt gymnasie? Ja, det ved jeg jo egentlig ikke rigtigt, for jeg har aldrig prøvet at gå på et normalt gymnasie. Men jeg vil prøve at svare på det alligevel. På min skole, der er det sådan, at vi ikke er særlig mange i klassen, og der er også en del lærere generelt på skolen. Og fordi der er så mange lærere, der er meget mere mulighed for at få støtte, hvis man har det svært. Og der er også mulighed for at få en ugenlig fridag eller kortere dag, hvis man har brug for det. Jeg har for eksempel et skoleskema, der hedder 9 til 11-15, og der hvor jeg går i skole, har man altså mulighed for at vælge sine egne fag, så man kan egentlig frit vælge imellem de fag, der er, og så vælge, hvad man gerne vil have. Det er ikke altid, der er plads i de forskellige klasser, men hvis der er plads, så får man den klasse. Jeg tror dog ikke, man kan have det samme hele ugen og sådan nogle ting, men jeg har også valgt 5 forskellige ting. Jeg har fået det lige præcis, som jeg gerne vil have det, så jeg er rigtig glad. Jeg har guldsmed om mandagen. Om tirsdagen har jeg design, om onsdagen der har jeg krea, om torsdagen har jeg engelsk, om fredagen der har jeg fitness. Og det her er nok også nogle lidt anderledes fag, end du vil have på et normalt gymnasium. Men det kan jeg nu egentlig også meget godt lide, så på den måde kan jeg meget godt lide at gå på en STU. Men det der også er anderledes ved STU, det er, at du får ikke nogen sådan afgangseksamen. Du kan godt få din 9. folkeskoleafgangseksamen, hvis du kan få den tidligere, men du bliver ligesom ikke gymnasiestudent, kan man kalde det det. Vi kommer heller ikke ud i studentervogn. Man kan godt få studenterhuer, men du kommer ikke ud i en studentervogn, hvis du er med STU. Husk at stille spørgsmål, hvis I har spørgsmål til min STU eller til noget helt andet, så skriver I dem endelig bare i kommentaren. I må have det godt. Tak fordi I så med. Hej hej!